Jamen, der var alle sammen. Velkommen til noget Gmod. Og ja, i den her Gmod, der spiller jeg. Jeg fortæller jer om, hvad for nogle spil jeg har. Og så vælger I, hvad for nogle spil jeg skal spille. Eller I kan fortælle mig. Og det spil, der så har fået flest, du ved sådan. I ved, det spil, der har fået flest kommentarer. Eller den kommentar, der har fået flest likes. Det spil spiller jeg. Hold kæft, nu gik røgen ud. Hvad fanden sker der for det? Nu kom den igen, det var bedre. For ellers ser det ikke særlig gyset ud. Og ja, det vil jeg bare starte med. Vi ses om lidt. Kameraet er på plads at starte. Nu. Hej alle sammen, og jeg siger goddag igen, og vi er klar. Det første spil jeg har, det er simpelthen World of Warcraft. Det er mit favoritspil. Det er så dejligt. Ja, det er så dejligt. Det er så dejligt. Et spil, det er simpelthen et spil til at det er et spil, hvor man bare laver næsten lige hvad man har lyst til. Du leveler op til level 90, fordi vi er i noget, der hedder Subnautica. Og jeg har en level 90, så det skal ikke tage af. Og hvis jeg skulle lave noget WoW, så vil jeg nok bare lave enten smadre jeg spiller i lejen, så jeg kommer nok til at smadre de hordes. Eller også bliver det sådan noget med, at jeg leveler næste spil. Det næste spil, det er simpelthen lidt for D2. Du er 4 mennesker, eller du er en af de 4 mennesker, og så skal du bare smadre en masse zombier. Smadre sådan en ligesom mig. Her. Hallo. Her. Nu menneske. Kig her. Ja, det var flot. Ja, det var sådan det. Og hvis jeg lavede det, så ville det bare være sammen med en masse venner, eller en masse 3 venner, tror jeg. Og så skal vi bare åbne alle mulige zombier. Næste spil. Det næste spil, det er LOL, som også hedder League of Legends. I det spil, det er lidt ligesom hvis I kender et spil Diablo. I ser alting overfra. Og det er lidt ligesom spillebrikker. Så du skal smadre de andres tårn, og til sidst deres base, eller ikke deres base, deres nexus. Når du har gjort det, så har du vundet. Og i det vender bare at spille med venner, og så bare lave sådan en lille montage, eller sådan noget. Montage, jeg ved ikke om jeg sætter det rigtigt. Næste video. Jeg mener spil. Dags igen, og det næste spil jeg vil snakke om, det er T-World. T-World er et spil, der er fuldstændig fucked up. Du er en lille tegneseriemand, der løber rundt og skyder folk. Og de ligner ikke ham der. Ham lige der. Skider du? For satan. Jeg tror jeg stikker af. For helvede. Hvem fanden er det? Det er i hvert fald ikke mig. Nej, det er ikke mig. Tro mig. Det her er mig. Yippee! For helvede. Men der, jeg kommer nu. Hallo? Menneske! Mennesket er lidt satten. Han er satten. Han er fandme satten. Sådan en lille sattenpind. Vent på mig deroppe, jeg kommer nu. Så... Næste spil jeg faktisk vil tale med jer om, det er simpelthen et fantastisk spil, der hedder World of Tanks. Det giver det selv, du kører en tank, og så skal du bare smadre andre. Det jeg vil lave der i, er bare smadre andre tanks. For jeg vil selvfølgelig multiplayer, for det er sådan set kan spille. Og det er bare blive sådan en montage, tror jeg. Det var nok det jeg kommer til at lave med det. Moonwalk. Yeah.
Subdues, det næste spil, jeg vil tale om, det er Minecraft. Minecraft er et virkelig spil, som de fleste nok kender det. Masser af pixels, og jeg har tænkt mig at lave det, bliver fuldstændig random. Og ja, jeg tror, der er mange, der gerne vil have mig til at spille Minecraft. Sikkert. Subdues, næste spil, jeg vil tale om, det er Terraria. Terraria, det er måske lidt kedeligt at se på, men du ser altså 2 dage. Og hvad jeg tænker mig at lave der i, det er faktisk lidt ligesom Minecraft, men hvad jeg tænker mig at lave der i, det er simpelthen spille sammen med mine venner. Og så vil vi bare løbe rundt og flinse alting og bare fuck alting og bygge store huse og tralala. En masse ting. Jeg kan helt vildt godt lide en pistol her. Den er klart. Den kan købes for en 10'er. Subdues, det næste spil jeg vil snakke om, det er det spændende spil Hellgate. Jeg har måske set det fra Benny Ones channel, hvor han har lavet det en random gaming. Jeg spiller det ikke særlig meget, men jeg vil nok bare lave sådan noget Devil Halløjsa, en episode med det. For jeg kender ikke så godt spillet. Næste spil. Og pistolen er stadigvæk til salg til 10 kroner. Pow, pow. Headshot. Dags alle sammen og velkommen til en af de sidste spil. Og det er en af de sidste spil, der er Take It. Take It er lidt ligesom Minecraft. Ja, der er vel ikke så meget at sige. Det er bare Minecraft med masser af mods. Men jeg skal bare sige, at det lagger, og jeg vil ikke spille det. Men jeg har alligevel taget det med. Så det må jeg altså lige leve med. Farvel. Hej alle sammen, og det sidste spil jeg vil fortælle jer om er lige derovre. Vi ses lige derovre. Er vi alle sammen klar til det sidste spil jeg vil vise jer? Det er det spil her. Piano eller orange. Det er Gmod. Gmod er det jeg lige nu spiller nu, og det er et fantastisk spil. Det kan jeg lige så godt sige. Det er måske ikke så nemt, men nemt. Det er nemt for mig på nogle punkter. På nogle andre punkter er det knap så nemt. Sådan der. Det var lige et billede jeg tog. Ja, men Gmod det er et rigtig sjovt spil, og jeg synes klart at I skulle prøve det. Og det man gør, der har jeg fortalt, det er bare sådan en free mode. I hopper rundt og har sjov space. Det kan være at spille flere sammen, kan spille på server, I kan spille Strawman Terrorist Town, som er sådan noget. Det kan jeg forklare om en anden gang. Det gider ikke til at bruge tid på. Eller den her tid videoen på. Og hvis I vil gerne vil have mig til at spille det, så bliver det klart med nogle venner, hvor vi bare har det pisse sjovt. Så. Men ting jeg godt om at skrive ned i kommentaren. I bestemmer. Jeg håber at I vil kommentere videoen selvfølgelig, sådan at jeg får et spil jeg kan spille. Og der er selvfølgelig at komme flere videoer. Mange flere videoer jeg lige startede. Så. Men vi ses YouTube. Men som jeg siger, det ligner ikke mig at sige farvel uden noget interessant. Jeg siger ikke bare farvel og så farvel YouTube. Så er det fandme færdigt. Nej. Kig her. Bliv med at kigge der. Ikke plan er sådan set nej. Bliv ved med at kigge. Lige der. Nu kan jeg godt sige farvel. Og for hate my life. Det sagde bang. Farvel til alle jer, der har set med og støttet
Mig. Kun mig. Nu bukker jeg. Farvel. Farvel. I skal så bukke. Buk så. Ja, det er en fin måde at bukke på. Han siger i hvert fald farvel. Farvel. Vinke, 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 vinke. Af for satan. Svin. Hvad? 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 Farvel.